Men kan samfundet så ikke også tage sig af de... de børn, som ryger og vender bort? Så du forestiller dig, at vi skulle som samfund beslutte os for at gøre abort ulovligt? Skulle vi tvinge dem til at gennemføre en graviditet, og så skulle de aflevere børnene? Ej, undskyld, det er simpelthen for mærkeligt ting. Altså, hvad er det, du foreslår? Det er snart 50 år siden, at aborten blev fri i Danmark. En kvinde skal have fri ret over sit legeme. Og selvom de fleste efterhånden opfatter aborten som en menneskerettighed, findes der stadig en lille gruppe danskere, der kæmper indad imod den. Hej, Pernille. Velkommen til. I dag skal jeg snakke med Pernille Skipper, der er ligestillingsordfører for Enhedslisten og stor tilhænger af den frie abort. Hun ved godt, at det skal handle om abort, men hvad hun ikke ved er, at det er abortmodstanderen Jonathan, der styrer hvert eneste ord, der kommer ud af min mund. Livet starter ved undfangelsen, og derfor er jeg imod abort. Gennem en øresnegl og mig, en poleret DR-journalist, giver en stemme til en af dem, der føler sig udskammet og udelukket fra den offentlige debat. Nå, men vi begynder. Vi begynder. Ja. Det er... Ja, fedt, du vil være her. Ja, jeg er også glad for at være her. Det var godt. Det var godt. Tilbage i november 2020. Der sammenlignede din partifælle, Rosa Lund. Abortmodstandere med islamistiske hadprædikanter. Og efterfølgende udtrykte Enhedslisten et ønske om at tilføje abortmodstandere til forbudslisten. Hvad berettiger sådan en sammenligning? Jeg tror, at sammenligningen berettiger jo, at der er tale om nogle mennesker, som forsøger i deres abortmodstand at gøre indgreb i andre menneskers grundlæggende rettigheder. Er et foster en del af kvindens krop? Eller er det et individ uden rettigheder i kvindens krop? Altså jeg vil sige, et foster selvdanser, som ikke kan leve uden for kvindens krop, det er en del af kvindens krop. Også selvom det har sit eget DNA? Ja. Hvornår starter livet? Det starter, når du bliver født. Hvad tænker du om den danske medicinuddannelse? Hvor vores læger i deres fagbøger kan slå op på første side og læse, at livet starter med undfangelsen? Det lyder vist som noget, der er skrevet lidt i hastværk, uden at have brugt diskussionen for øje. Jeg har aldrig hørt om et dansk sundhedspersonale, som står og siger til nogen, der ønsker en abort, at livet jo starter ved undfangelsen. Men hvis et foster bare er en del af en kvindes krop, og det første er ved fødslen, at det opnår rettigheder. Hvorfor har vi så overhovedet en abortgrænse? Jamen det har vi jo, fordi på et tidspunkt, så kan det overleve ved en fødsel. Men det har ingen rettigheder? Jo, hvis den fødsel bliver foretaget. Det er jo meget klart i vores system, at den dag, man bliver født, det er der, man har sine egne rettigheder. Og før det, så er man en del af kvindens krop. Hvad er det, der sker ved fødselsøjeblikket? Som er så afgørende. Man lever selv. Det gør man vel ikke? Det gør man vel ikke. Altså, et nufødt barn har brug for forældrene til at komme i gang med livet. Hvis du efterlader det, så klarer det sig jo ikke selv. Jamen, så lever vi jo heldigvis i et oplyst velfærdssamfund, hvor vi andre jo ikke vil gå forbi et barn, spædbarn på gaden. Men kan samfundet så ikke også tage sig af de børn, som ryger og vender bort? Altså... Så du forestiller dig, at vi skulle som samfund beslutte os for at gøre abort ulovligt? Skulle vi tvinge dem til at gennemføre en graviditet og en fødsel med alt det, som det indebærer, både fysisk og psykisk? Og så skulle de aflevere børnene? Ej, undskyld, det er simpelthen for mærkeligt ting. Altså, hvad er det, du foreslår? Hvad tænker du, jeg foreslår, undskyld? Hvad tænker du, jeg foreslår, undskyld? Ja, det er dig, der spørger mig, hvorfor vi ikke kan tage os af børn, der potentielt set kunne blive til ud af de aborter, der sker før 12. uge. Det handler mere om, at jeg skal forstå forskellen mellem det, du siger om fødte børn og ufødte børn. Der har vi ligesom været nogle gange nu, ikke? Altså, det er jo sådan... Men det er, fordi jeg stadig lige skal forstå det helt. Og det er, fordi jeg stadig lige skal forstå det helt. 12. uge. Der er der en grænse, hvor at der er tale om en fuldstændig fri abort. Så er der efter 12. uge, hvor der stadigvæk er tale om et foster, som ikke har individuelle rettigheder, men som stadigvæk i et vist omfang er beskyttet af lovgivningen, fordi at der ikke er en fri abort, og det vil være ulovligt at terminere det foster. Og den dag, man så bliver født, så bliver man sit eget selvstændige individ med egne rettigheder. Yes. Yes. Hvorfor har danskere... Noget at skulle have sagt i forhold til, hvordan man gør tingene i Polen? Jamen, vi har jo holdning til den verden, som vi lever i som mennesker. Og når vi også skal have en holdning
til polske kvinders rettigheder, så er det, fordi det er et fundamentalt grundlæggende rettighed. Det er meget fint. Det er meget fint. Jeg skal bare lige have forstået det rigtigt. Kvinden har ret til egen krop. Manden har ret til egen krop. Barnet, der er født i 39. uge, har ret til egen krop. Barnet, der ikke er født i, eller ikke er født i 39. uge, har ikke ret. Det er bare ikke lige noget med det diskussion omkring Polen at gøre. Nej, det har det ikke. Det var det, vi snakkede om lige før. Men nu snakker vi fundamentale menneskerettigheder igen. Hvis man skal have rettigheder som menneske, så starter rettighederne ved fødslen. Men det betyder jo ikke, at vi har fri abort op til 39. uge. Det har vi ikke. Jeg mener ikke, at man skal tillade aborter i 39. uge på fuldt levedygtige foster. Også selvom det er en del af kvindens krop? Også selvom det er en del af en kvindens krop. Ja. Så det er ikke en fuldstændig suveræn ret, kvinden har til egen krop? Det kan du sige. Nej, det er det ikke. Interessant. Interessant. Det er det jo. Kan du forklare mig, hvad det er det magiske, der sker ved fødslen? Siden vi giver adgang til det hele. Det er ikke specielt magisk. For mig at se, så kan den samme baby, der er inde i kroppen... Og den, der kommer ud 5 minutter efter... Gå fra at have ingen rettigheder til at få fuld rettigheder. Det er sådan, det er indrettet, ja. Det virker jo helt grotesk. Det virker jo helt grotesk. Synes du? Hvorfor synes du, det virker grotesk? Altså forklar mig lige, hvis det er grotesk, det jeg sidder og siger nu. Hvorfor er det så ikke grotesk at sige, når en celle har sit eget DNA, men overhovedet ikke kan leve for sig selv? At så skal det have fuldt beskyttede rettigheder som menneske? Polen har jo netop haft hele den her diskussion, og det der er sket, det er jo, at der er kvinder, som er kommet ind på hospitalet med komplikationer, og lægerne har været så bange for at overtræde den abortlovgivning, at de har ikke ville fjerne fostret, før det døde af sig selv, med den konsekvens, at der stod fuldt kompetente læger og kiggede på en kvinde dø. Prøv lige at fortælle mig en gang til, at det er mig, der sidder og siger noget, der er grotesk her. Jeg prøver ikke at sige, at det, du siger lige der, er grotesk. Det er fuldstændig forfærdeligt, det du beskriver. Fordi der er ingen kvinder, der skal dø på et operationsbord. Fordi de ikke kan få den hjælp, de har brug for. Men... Altså, nu kender jeg flere abortmodstandere. Jeg tror, du får svært ved at finde abortmodstandere, der mener, at kvindens liv skal gå til. For at fosteret Det tror jeg heller ikke, der er nogen, der synes overhovedet. Men er det så ikke et lidt irrelevant eksempel, du kommer med? Det kommer an på, om du lever i den virkelige verden. Den virkelige verden er jo, at når der bliver indført forbud mod abort, så sker det. Men det er ikke, hvis vi indfører en lov, der netop går ind... Men sådan er loven i Polen, indrettet. Sådan er loven også indrettet i Polen, at hvis kvindens liv er på spil, så kan man fjerne fosteret. Men det ændrer jo ikke på, at hvis det bliver vurderet efterfølgende, at kvindens liv ikke var nok på spil, så er det lægerne, der står for skud. Og så endte det sådan. Det er super tragisk. Og det ændrer jo heller ikke på det faktum. Det er super tragisk. Du kan ikke bare sige, at det er super tragisk. Du kan ikke tage en diskussion omkring abort, og så sige, når kvinder de dør på grund af graviditeter, så er det bare super tragisk. Men aborter er altid blevet foretaget. Kvinder risikerer deres eget liv for at få foretaget de aborter, fordi... Det at få et barn, som man ikke vil eller kan have, det kan være så ødelæggende. Og det betyder, at hvis du indfører sådan en abortforbud, hvor det kun er, hvis kvindens liv er på spil, så vil kvinder stadigvæk få foretaget abort. Så lad os da gøre det på en måde, hvor det er underordnet og sikret trygge forhold. Tusind tak for tiden, Pernille. Tak fordi du kom. Tusind tak for tiden, Pernille. Tak fordi du kom. Hvis du kan lide den her video, så giv den et like og abonner på kanalen, eller hop ind på DRTV, hvor du kan se flere afsnit.